Hej YouTube, og velkommen til den her video, som er min første video. I dag skal vi gøre klar til min nisse med nogle pebernødder og en skål. Så klemmer man op her. Det er nogle pebernødder. Sådan her. Hej igen, og det her det er hvad jeg har skrevet til ham. Så skal jeg ind på mit hjerts. Op på mit loft, og det er der nissen skal være. Nu er vi kommet op i loftstolen igen, og derinde skal nissen være. Så ligger den. Så har vi gjort det, så kan man bare lige lukke det. Og vi håber også, at nissen kommer. Så har vi gjort det, så vi må lige ned igen. Hej. Og husk at subscribe og like. Og ellers bliver jeg rigtig glad. Og hej.